Lige nu så har vi taget en tur på Horsens Bibliotek. Vi skal nemlig snakke krimimesse, som finder sted i Horsens den 12. og 13. marts. Og det er jo 15. gang, man præsenterer det, og for 10. gang, at det finder sted på fængslet. En af medarrangørerne, det er Lida Wengel, Og Lita, jeg er til at starte med at spørge, er I spændte på vores krimimesse? Ja, helt vildt. Det er vi jo altid. Det er altid et højdepunkt for, for mange af os, der er hernede på biblioteket, og får lov til at være med til at lave krimimesse. og det er fantastisk, at vi har den kulisse, vi har i fængslet, og kunne holde det deroppe for 10 gang. Og med masser af gæster, forhåbentlig og rigtig mange forfattere og spændende indlæg. I startede med at lave Krimimessen tilbage i 2001. Jeg ved, at du har været med siden 2009, men da I startede tilbage i 2001, der var der måske et par hundrede, der var forbi for at se, hvad det her det nu var for noget. Sidste år, lidt over 5.000 mennesker. Hvad pågår det? I gør så godt? Jamen, jeg tror, at vi anerkender ligesom, at vi alle sammen synes, at Krimi og Spænding er fantastiske bøger, og dem, der kommer til Krimimessen, kan møde en masse forfattere og øh, har sådan et fællesskab i det der med krimier og spændingslitteratur, at det synes jeg er spændende. Man kan jo også møde folk fra virkelighedens verden, politifolk og retsmediciner og sådan noget. Øh, og så igen, det der med, at vi har fængslet som, som til det er jo helt unikt, kan man sige, øh, for os og for dem, der kommer. Altså nogle af forfatterne er jo også fuldstændig, wow, it's a real prison, har Ian Rankin sagt et år, ikke? Og han fik at vide, at det er på et fængsel. Ja, ja, tænkte han, det var en kulisse, men det var et rigtigt fængsel. Så, og der er flere, der har fundet inspiration til at skrive nogle af deres bøger, som tager udgangspunkt i et besøg, jeg har haft på krimemassen. Vi skal kigge lidt på øh, programmet. Vi kan desværre ikke nå at nævne det hele, men øh, jeg synes, du skal have lov til at fremhæve nogle af de ting, som I øh, præsenterer øh, i løbet af lørdag og søndag. Ja, der kommer over 100 indslag, så der, vi kan ikke nå det hele overhovedet. Noget af det, som jeg glæder mig rigtig meget til, er at indtage magasinet deroppe. Det er noget helt nyt. Øh, vi har sådan en masse tæll, plejer vi her, og nogle gange har det været i Vesthallen, men i år har vi indtaget magasinet, som er bag ved fængslet. Hvor, hvor der bliver masse rum derovre, så der er masser af bøger til billige penge, og det er også der, forfatterne signerer, og så er der to scener i hver ende. Så nu er vi fri for at høre på telt, blæst og kulde deroppe. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Så glæder jeg mig også til prisoverrækkelsen, det er altid spændende. Vi har lavet en ny ting i år, som er Krimimæssens Publikumspris, hvor publikum har mulighed for at stemme mellem 11 forskellige forfattere lige op til... Ikke på selve messen, men lige op til. Og så øh, bliver vinderen først afsløret på messen om søndagen. Og øh, får en fantastisk flot pris, der er lavet af vores lokale stenhugger Philip Møller. Og det er vores borgmester Peter Sørensen, der overrækker den. Så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Hvad er det, de her krimibøger, de kan? Jamen, de kan også sætte pulsen i vejret, <laughs> det kan de øh, få at se at glemme hverdagen også, tænker jeg også tit, der er rigtig mange, og så bliver man sådan lidt afhængig af det, det der adrenalin-kick, man får ud af at læse den her. Jeg har lige læst, øh, jeg skal indsvive Lars Kepler på og har lige læst deres kommende bog på dansk, øh, der hedder Playground, som er sådan en standalone, øh, og den giver en meget Altså det er noget til at sige, det kan man måske ikke have brug for altid, men det er så spændende, så man kan slet ikke lægge den fra sig igen. Og det er jo det, altså det er i hvert fald det, jeg synes er fantastisk. At læse om, om noget, som er så spændende, så man slet ikke kan lægge det fra sig igen. Lida, nu fik du nævnt lidt af det, man kan opleve på, på krimimessen, men øh, hvis man øh, nu er lidt mere nysgerrig at kunne finde ud af, eller kunne tænke sig at finde ud af, på hvilke tidspunkter man skal dukke op på, på fængslet, så er det også bare at besøge hjemmesiden. Ja, krimimessen.dk, der ligger det hele, og den fungerer også, hvis man har en smartphone, så kan man bare gå ind på hjemmesiden, og så kan man se programmet, eller ellers er man også velkommen til at hente programmet enten på biblioteket eller rundt omkring, hvor det ligger.